Wow, I skulle se nu, han stavler ikke. Okay, er du bare sådan Ninja Turtle, eller hvad? Som jeg er Ninja Turtle. Der er der en af dem, der har sådan en stav, er det ikke? Donatello! Det er rigtigt, det er Donatello. Ja. Det er en pind, er nej, ikke? Men det er også. Det er en stav. Det er en stav. Jeg ligger bare her og sælger lækker ud. Don't mind me. Det var ikke den første tanke. Hallo? Wait, er det det der? Yeah. Jeg har fået ninja-stjerner. Du siger, det er dårligt. Oh, den tog Isco. Okay. Hej Isco. Vi lander lige samme sted her. Det er mine ting, det her. Ja, okay. Isco, han har Naruto-stjerner. Det er bomber. Ja, det er Naruto-stjerner, du har fået. Ja, det er sådan nogle klassiske ting med bomber på. Jeg tog mig. Jeg ved ikke. Combat shotgun, too strong. Han er meget low, ham her. Jeg tror, du var ikke midt over mig. Jeg ramte lige mig selv. Men er der sådan nogle ninja, der er nogen, du bruger? Ej, der var der var en mere! Det var ham! Okay, der er sådan en fisk, der er meget low. Ja, en cracked. Åh, han er low. Hvad du er. Kan vi lige det med kravlen her? Ninja! Han er ikke død. Han er meget low. Der er en nede. Ja, han er meget low, ham her. Han er spækket. Hvor er det, jeg sender dig ind? Okay, hvor er det virkelig også. Wait, hvordan fanden gør du det? Han lavede bare lige low. Nå! Han skubbede det fra. Så dumt ud. Cracket en. Et skud. Jeg sender mig ind. Mangler et skud. Et skud, siger du. Send mig ind. Han er død. En død. Det er et andet hold, der er her nu. Oh, yep. Han er cracked. Ja, det er har vi en pick? Nope. Han er en grappler. En meget load up. Åh, de skyder. De fik bouncing, de går for hårdt efter mig. Han er cracked. Ja, prøv at se, om jeg kan finish skud med. Fuck, du er helt dernede. Dang it. Kan jeg få det kort, så er det mindste. Jeg er nødt til at lige lade dig dø. Jeg får en lad. Ej, et sekund. Ja, vi nåede lige at... Okay. Nu når vi ikke at ramme os. Oh, shit, der er noget. Det var lidt for meget. Ja, det er 5 sekunder. 3, 0, nu. Nej, jeg kunne så gå lidt lige den. Så... det var uheldigt. Helvede. Det er ikke imponerende, det der kunne. Nej. Vi tjener ikke. Det kunne bare være. Hvad? Hun er på den ene. Meget low. Ser dem ikke. Sådan en Naruto dude, der er meget low. Jeg har ikke flere, de er væk nu. Han er jeg har skadet ned så mange gange nu. Der er en guldpump. Hvor er det tredje liv? Der er blevet simpelthen nakket. Af Kakashi. Yep. High resolution images, hold op. Oh my god, det er så færdigt. Det ser godt ud. Ej, hvor ser det skidt ud. Og så har han Naruto-run. Ej, det er horrible. Det er jo Kakashi, det er, det er, så skal han jo ikke Naruto-run, vel? Ej, det er rigtigt. Eller jeg ved ikke, om Kakashi er, men sikkert. Det er hans teacher. Hans sensei. Hvis du har så meget fritid, så synes jeg, du kan se den. Ej, men jeg synes bare ikke anime, det er så meget mig. Det er til at være en weep. Jeg elsker Pokémon. Ja, men jeg synes fucking ikke. Fucking weep. Ja, men jeg synes ikke, altså Pokémon. Jo, det er anime lidt, men det er ikke meget anime i forhold til meget andet. Ikke sådan voldsomt. Det er selvfølgelig, det er noget, jeg vokset op med. Ellers tror jeg ikke, jeg ville sætte dem til at se det nu, hvis der var ikke. Se det blødt. Ja, der er jo lille. Jeg vil så sige, Naruto, det er så egentlig gode. Det er en af de eneste anime, jeg har set. Ja, det. Han er død. Han tjekker hernede. Fuck dig med mere. Det er din nærmest bombe, der sætter det. Den skader ikke. Nej, det skal. Men... Det er sådan en, så du kan booste den. Ja. Det er lort, jeg har to af dem. Hvad bro? Så er det til mig. Ui. Okay. Det hedder SMG her. Han har købt en sniper, ham der. Det er ikke det, jeg vil. Der er problemer. Ja, for jeg har ikke nogen mats. Jeg har ikke nogen skud. Hvem ligger du på? Jeg er død. Hvorfor har de købt en ildsniper, det her? Yes! Jeg kan gå lige i Fortnite igen. Hvorfor? Du fik ikke lige en guldpump. What? Selvfølgelig får jeg en guldpump. Jeg har ikke fået et våben af dem der siden... Det er fordi, de godt ved, at du bare spiller det alligevel. De skal ikke give mig en guld, men der er en herude eller noget. Sikkert er jeg. Han står og skyder på. Altså, jeg får det på scenen der, altså. Altså, som en, der spiller meget, så synes jeg også godt lige, at de lige kunne være søde ved mig. Vi har også set dit lille højt, så tænker jeg, han er digtet om det her. Han bliver nødt til at spille vores spil. Og alligevel har jeg XP boost. Giv noget gulerod, ikke? Ja, det er selvfølgelig rent nok.
Saki, kunne du ikke tænke dig at bytte? Så får du sådan en rigtig flot grå pump her. Dem må du faktisk godt beholde. Se, kan jeg lige løbe derfor. Hvor er fodbolden hen? Jeg er allerede fundet 30% til den. Nej. Hvad er det? En mæk. Står mækken? Ja. Men så har jeg afstilleret. Så kan det blive lige meget om Hirman Skar. Ja. Jeg kommer mæks tilbage. De her store robotter. Jeg har droppet min shotgun. Det er du. Fragget den ene. Knocket den ene. Jeg ved ikke, hvor jeg har droppet den. Jeg tror, han har taget den. Han ligger her. Hun har sat den til hele lortet. Det skal jeg lige lade være med. Ja, så sad jeg lige ved ikke engang. Han er cracked. For net. Ninja. Så skal jeg ikke. Ej, det var sådan noget flickshot, jeg var lige ved at lave. Han har shot mod nordvest. Jeg var altså lige ved at flickshot ham. Crack. Men lige hovedet på mig, ham der. Nice. Og der er en i bilen. Ja, han er ikke kommet der. Han skal sikkert tilbage en forse, det er sikkert ham der igen. Så er en her. Ja, det kan jeg fik i. Han launcher. Så er det selv launcher, han kom ikke væk. Nice. Nice. Så han skulle bare jumper. Jump. Der kunne jeg ikke. Okay. Ja, yeah, han fik sat en cone også. Ej, please. Pimpsy fejler. Jeg smutter i seng. What? Hvordan er det, sko? Så er der ingen grund til at ende det i korten. Nej, bare lad være. Så lader det bare ligge. Vi redder dig lige, sko. Det er for sent, han kan man ikke. Han er lige ude. What? Han sagde, han ikke ville redde mig. Det var en joke, jo. Se nu, hvad du gjorde, kønning. Se, hvad du gjorde. Skaber du også at splid på holdet ved... Eller vores teammate stikken på den måde? Yeah. Nu bliver jeg targetet på grund af det. So sad. Fint. Jeg ved ikke engang, hvor der er bort hen. Watch and learn, kønning. Klar? Ja. Ej, sikke en flot... Nederdel, du har på det her. Metal. Det er bedre end 5 bandager. Ej, 2 bandager, what? Ej, gule. Godt kastet. Wait. Det var rigtig godt. Jeg havde ikke mat, så jeg kunne ikke holde en væg, hun havde mat. Okay, der er virkelig mange holder. Den der, som ikke er en pump. Ej, hvordan rammer jeg ham 24 i hovedet? Så er han tukket master. Boom. Drop ham! Fuck, han har 11 HP! Nej, den er lort, jo! Kæft, det er dårligt. Skal vi sætte dig, hvis vi spækker, eller? Hæ? Ja, der bliver også lige danset. Ah, nej. Jeg tror ikke, de har ambitioner om at komme videre i det spil her. Ej, drøj langt. Det er sådan, det er bedst. Ja. Det må være kønne, de kender. Det må være det. Altså, folk de er bare så, altså det er helt vildt, så folk, toxic folk de er, det er helt, altså, i forhånden generelt, det er voldsomt. Jeg kan finde den anden. Crack. Ja. Blow. Oj, fuld. Au. Det kunne være værre. Hvad kan man få der, hvad er det værre? Den der sniper der. Yep. Hvorfor er den der overhovedet? Jeg ved det ikke. Det er sådan, altså, jeg har prøvet så mange gange, hvor man så sådan jagter et airdrop til sidst, hvor man har en grøn pump og tænker, så kan jeg få en god shotgun. Næ, du skal have en guld sniper eller en lilla sniper. Den bliver du glad for. Apropos. Hvad er det? Ja, det er... Yep. Hvad laver du? Jeg vil bare sådan lidt længere ned. Det er sådan ud, sådan jeg kunne have punkt ham ned. Så havde hans gulv, så var der ikke noget gulv, og så var jeg sådan. Her var jeg. Okay. 100 på den ene. Gav du fløj? Ja, 100 på. Jeg er stadig match. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg kan selvfølgelig ikke wall replace, når jeg ikke nogen match. Watch, han går bare efter første. Det er en lille bitch. Yep. Au. Big damage. Slap af med den der. Super. Det er derfor, han er så travlt. Jamen, jeg har sådan en rigtig god comeback for 2. Okay, det er jeg med herfra. Kommer der ikke i. Hold det, har du.
Ikke gør det mod min teamkammerat. Okay, jeg kunne være sleeve til det. Ja, han er nok nice. Nej, det er et generelt problem. Okay. Oh. Kæft, mand, du vil læse den først igen. Var det ikke den samme? Jeg har været ikke noget, Ubi. Oh, nej, det ved jeg godt. Kom op. Nej, han videre mere. Han har stået to her. Ej. Slet ikke close. Er det en blå af jer, eller hvad? Det ved jeg ikke. Shopping cart. Oh my god, vi skal ud og køre. Den da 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 da. Send mig! Godt sendt! Men der er også lige, vi skal lige hen og hente et launchpad. Ah, nu sender du. Henter det. Den var, den kom ud af det blå, du. Lige pludselig. Så er man der bare. Jeg forstår ikke, hvorfor de skulle fjerne fra spillet, dem her. Ej, det forstår jeg da ikke, for det er da bare optimal gaming, det her. Angry! Men der er sådan en zone. Ja, det skal vi ikke ind i. Og der kommer også en anden zone. Åh, nej. Ja, yeah, okay. Men vi får skill points af det der. Mm. Wait, det er stadig en ting. Han er lige hernede, altså. Han løber ad. Der er ingen over. Under. Ved siden af os. Oi! Ej, fuck. 31. Hvor fint kan han hoppe over os med? Jeg har et okay. Jeg har et okay. Ja, han er godt helt. Nej, minigun fucking up. Oh fuck, er der... Ja, okay, jeg hader lever. Hvorfor var der ikke en pump sådan nogle. Jeg synes, der var mange flere af de der... Naruto-våben der i... I trio. Mm. Jeg har ikke fundet så mange af dem siden. Nå. Der var de, jeg skal bare brokke mig. Crack. Der er nok. Voldsomt. Ja, man skal ikke pigen til os. Ildse det! Det er suicide. Det er rigtig, jo, jeg ramte dem. Det er ikke rigtig, de er sådan helt sikker. Det skulle de gerne gøre det. Han har pick for mig mere. Han cracket. 75 ud til en. Det er nok. Du ikke med pick. Hans flash er bare løs. Jeg kan ikke pick en væg. Nok. Nice. Han er over. Oh, han er mig. For søren da. Hej. Han havde ikke regnet med, at jeg havde hjælpet det. Han har også big pumps. What? Alle har big pumps. Det kan være, det synes godt, at de er lindelige. Fordi... Men folk skal stå sit peak, for når man kan kaste dem på. Ja, det er det. Og hvis de gør det, så er det meget mere damage bare at skyde dem. Ja. Jeg kan ikke sådan line dem op sådan i et hjørne, og så skyde dem, for at de skal springe en væg. Fordi de, hvis der sidder inde i boksen, så søger den automatisk mod ham, så man ikke kan se dem. Der er en, der bare giver en gas på turret. Det må man sige. Der er den måske god. Det, ja, det er rigtigt. Der kan man nok ikke gøre så meget. Så vi kan da lige afprøve dem på nogen, en, der sidder på en turret, hvis det er det. Har du den med? Ja, ja, ja. Okay, jeg bliver ikke spottet. Oh. Yep, ja, den var rigtig god. Hvem der er, der sidder stadig? Nå, for fanden! Ja, det... Det er en maniac, altså. Jeg troede, det var ham der. De skyder dyr for at få liv. Det var ikke også bare zonen, dyrene? Jo, men jeg kunne også skyde. Nå, okay. Men jeg tænker ikke, de løber rundt med gevær. Hvor var der lige var en upgrade? Det ville jeg sgu noget, bare sådan en kylling bare jagt af med en mum. De slagtede en kylling, så det... Så tror jeg ikke, jeg skulle spille det spil. Efter... Han bruger chucks. Stop det hele! Stop det! Der er nogen hen på den anden side der. En her eller hvad? Han tog lidt forhold af dem sammen her. En med mig. Der er crack dernede. Tak her. Shaker. Hvor er han tilbage? Kom op på dig. Ja. Godt. Hvad er den tager vi lige med her? Jeg har to shockwave launcher lige nu. Der er ikke noget ekstra healing heller. Næ. Jeg kan godt sende mig derind, tror jeg. Men det er, men den er snart... Den er snart død at sende. Fik han tilbage. Øh.
Easy win! Hvad fanden furgo er der i det her spil, Kune? Jeg har ingen idé. Hvad er det? Nå, det er bare løbet ned og død. Okay. Yep. Du bliver uheldigt, det er det der. Men ikke på os. Nej, det var lækkert. God egentlig at slutte på. Også som jeg ikke lige forstår, hvad fanden der skete, men det tager vi med.